Er vi i gang, eller hvad? Ja. Okay. Dele af korttegningen var allerede kendt i antikken, men alligevel var Danmarkskortene ikke særlig præcise i 1760'erne. Og det hænger sammen med problemløsningen, der tit er afhængig af flere enheder eller faktorer end den nødvendige videnskabelige fremstilling. De præcise kort over Danmark, de krævede at landet blev målt mere nøjagtigt op. Og den første systematiske opmåling, den blev sat i gang i 1761. Og det var en mand, der hed Peder Kofod, som der i 1757 tilbød videnskabernes selskab. Jeg ved egentlig ikke lige helt, hvad det er. Men det er lige meget at lave præcise kort over forskellige dele af Danmark. Men desværre så døde ham Peder der jeg ved ikke hvornår han døde. Han døde nogle år efter. 3 år efter. Ja, 3 år efter cirka. Men han havde så en assistent, der hed Thomas Bugge, som arbejdede videre på, hvad kan man kalde deres mission eller opgave, sammen med en matematisk professor, der hed Christian Hee. Ja. Og deres mission, det var jo det opmålingsarbejde. Og det opmålingsarbejde, det kom til at bestå af trigonomiske og geografiske opmålinger. Og den geografiske opmåling, den blev lavet ved at inddele landet i parallelle linjer, sådan med en indbyrdes afstand på 6.277 meter. Cirka. Det var der omkring, og til optegningen, der brugte de et målebord, som papiret blev sat fast til. Derefter der blev papiret delt i 2 lige store stykker. Så de blev skilt af en linje. Og bagefter blev målebordet placeret. De blev placeret i en. Da målebordet blev placeret i en af de linjer, som man havde tegnet sådan, eller hvad kan man sige, lavet på jorden, ja. Så er det også passet med papiret. Altså papirets linje på målebordet. Og landmålerne, de havde til opgave at indtegne de forskellige objekter, der skulle være rundt omkring, såsom huse og sådan noget. Hvad er der mere at fortælle? Så var der selvfølgelig også nogle problemer med kortene. Og det var, at de der landmålekort, de krympede, når de blev skåret fri. Men det havde de selvfølgelig sådan en løsning til. Altså det blev ikke helt præcis, men de havde en løsning. Og det var at bruge en trigonometrisk måling. Og det gjorde man så med med metoden, som man kalder triangulering, som går ud på at lave et trekantsnet, som dækker sådan ud over landet. Og på den måde, kan de bestemme de forskellige placeringer af deres udvalgte hjørnepunkter. Det kaldte de også trianguleringspunkter. Og det gjorde, at fejlen ikke var særlig store, når man satte målebordskortene sammen. Men alligevel så de jo stadig ikke helt præcis. Var det det?